Hej sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi snakke lidt om kløvervaseline, fordi at jeg har 5 ting, jeg bruger min kløvervaseline til, og jeg tænkte, jeg kan lige så godt dele dem med jer, fordi det er nogen, jeg bruger tit. Jeg undskylder fra starten af, hvis jeg har læbestift på tænderne, så er det fordi, jeg ikke har flipskærm, og så kan jeg ikke se, at jeg har læbestift på tænderne. Fordi at jeg går ikke særlig meget med røde læbestift, og så er det lidt træls, hvis jeg har røde tænder i løbet af videoen. Så jeg håber, at jeg kan tjekke det ofte, så der ikke kommer noget på. Det andet det er, at mit hår det er utrolig elektrisk i dag, så det irriterer mig rigtig meget. Så jeg rører nok en del ved det, for at det skal blive på plads. Så ja, nu har vi det på plads, og jeg synes bare, at vi skal gå videre til nogle få tips og tricks, jeg har til kløvervaseline. I sådan den her kløvervaseline, der er der 40 gram, hvilket er helt vildt meget, fordi man skal ikke bruge så meget til nogle af de dele, jeg kommer til at nævne. Man kan få kløvervaseline til en 20'er i Føtex og Brugsen og alle de steder, og så ned normalt, der kan man få dem til 10 eller 15 kroner. Jeg kan ikke lige helt huske det. Og den holder bare en evighed, fordi jeg har haft den her i et år cirka nu. Så det er en super, super dejlig ting, og jeg er så rigtig, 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 rigtig glad. Det første punkt, det er læbepomade, fordi jeg synes bare, den har den perfekte konsistens til den her læbepomade. Og den er så fugtighedsgivende, og hvis jeg har sprækket læber eller tørre læber, så bruger jeg bare kløvervaseline i noget tid. Og så er det simpelthen bare rigtig, rigtig dejligt bagefter, og de er ikke flænset mere eller noget som helst. Og det er bare så dejligt, og den har reddet mine læber her i vinterperioden, hvor det har været mega, mega koldt udenfor. Og den er gennemsigtig, så man kan ikke se den, at den er på læberne, andet end at det giver et lille shine, og det er super, super dejligt, og så er der bare super meget produkt i. En anden ting, jeg bruger det til, det er selve mine øjenvipper, fordi at hver gang jeg har lavet min renserutine om aftenen, og det sidste, jeg gør, inden jeg går ud af badeværelset igen og har vasket tænderne hele, det er at putte lidt på øjenvipperne, fordi at øjenvipperne, de er virkelig, virkelig følsomme, fordi at de har haft mascara på hele dagen, og så giver det ligesom også fugt til dine vipper. Og man kan godt kalde det, at det er en slags creme til dine vipper, ligesom at du putter fugtighedscreme til din hud, for at den skal få fugt, og den ikke skal tørre ud og det hele. Så putter man noget kløvervaseline på dine vipper, og så, ja, det er næsten ligesom en creme til dine vipper, og det virker så dejligt, og det er bare en rar følelse, at ens vipper har fået noget fugt. Man kan ikke sådan se det på vipperne, at de får længde eller volumen eller sådan noget, men det er bare en rar følelse af, at man ved, at man passer på sin øjne. Det tredje ting, det er sår, og det er noget, jeg døjer lidt med, fordi at jeg er meget klodset. Jeg får brændsår på mit krøllejern, på mit glatjern, på min mini-ovn, og det er som regel på min højre hånd, fordi at jeg er højre hånd. Og jeg har haft nogle her på min tommelfinger, og så har jeg et ar lige nu her på min lange finger, og så har jeg vist også haft en på min lillefinger over på min ringfinger. Jeg bruger det simpelthen på arm, når jeg har brændt mig, eller på lignende overflader. Nogle siger, at det healer hurtigere, hvis man ikke hvis man ikke fugter såret. Jeg synes bare, at det healer bedre, og der kommer mindre ar ved, at man putter en slags oliebase eller vaselinebase på, sådan for at fugtighedsgøre det, kan man sige det sådan. Fordi at jeg synes bare, at jeg har fået nogle rigtig, rigtig pæne ar, efter jeg har brugt vaseline oven på min brændsår, og jeg er super, super glad for, at jeg har fundet ud af det her, fordi jeg er meget god til at lave brændsår på mine hænder, som I nok godt kunne høre. Nogle andre steder, jeg får sår, det er i min mundvige. Om vinteren, og det skal lige refereres til det, jeg sagde, at vaseline har reddet mine læber her i vinteren. Jeg plejer altid, altid, altid at få mundvigesår. Og det er nok en blanding med, at det er helt vildt koldt, og jeg ikke får nok væske, og mine læber bare er tørre. Så jeg har prøvet at være lidt bedre til det hele, men jeg har været særlig god til at bruge det her kløvervaseline om vinteren. Og det har bare gjort, at jeg ikke har fået mundvigesår i år. Så jeg er bare super, super taknemmelig for den her kløvervaseline, fordi at den har virkelig, virkelig reddet mine læber i december, januar måned. Så jeg kan klart anbefale den, hvis du lider af mundsår, og især i vinterperioden, så prøv nu kløvervaseline og brug det som læbepomade i stedet for. Det vil hjælpe dig så meget. Den fjerde ting, det er flager, og jeg lider af meget tørre albuer for eksempel, og så putter jeg lige nogle gange noget vaseline på, fordi så fugtighed gør det. Fugtighedsgør det nemlig dine albuer, og så er der ikke så mange tørre flager. Det er ligesom hvis du bruger en håndcreme til hænderne, hvilket jeg kan mærke, at jeg skal have på nu. Så er det ligesom en slags creme på dine albuer, og det er super, super dejligt, fordi der er ikke nogen, der kan lide sådan ro flager på ens albuer, eller på hænderne, eller hvor man nu har dem.
Det er noget, jeg godt kan lide at bruge til. Den aller sidste ting, og den femte ting, det er på min neglebånd, jeg godt kan lide at bruge. Fordi at det er ligesom det der med, at den er meget fugtighedsgivende. Det er også ekstremt vigtigt ved din negle. Og jeg har ikke de bedste negler, jeg har ikke de pæneste negle lige nu. Men selve dine neglebånd, de har også brug for fugt. Der kan jeg godt lide at bruge den her, fordi at det er jo, den fugter. Og generelt så er jeg ikke særlig god til at passe på min negle, fordi at min negle de flækker meget. Men selve min neglebånd, der kan jeg godt lide at bruge en klør vaseline. Fordi selve det yderste her, min negle, altså for enden af min negle, der flækker de rigtig meget, så jeg har ikke længere negle, end at man ikke kan se dem over mine fingre. Jeg har generelt ikke længere negle, end at man ikke kan se dem her over mine fingre. Så jeg kan ikke få særlig lange negle, og hvis jeg får lange negle, så flækker de sådan midt på neglen, eller de flænser sådan ude i kanten af neglen, eller der hvor det hvide stykke er på ens negl. Jeg kan ikke have lange negle, det er simpelthen umuligt. Så jeg prøver som vidt muligt bare at styrke min neglebånd ved at bruge det her, og det gør jeg som regel efter jeg har taget min neglelak. Jeg har ikke mere til jer nu, det var lige 5 hurtige tips til hvordan du kan bruge klørvaseline, fordi det er nogle ting. Nogle små tips og tricks, jeg er rigtig, rigtig glad for. Og husk at like videoen, hvis du kunne lide den. Det betyder rigtig meget for mig, og så må du have det rigtig godt, indtil vi ses i min næste video. Hej! De flætter. Det var en god plan, men flænser flækker. You go, girl. Jeg har rigtig vrøvlig hud. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har sagt fugtighedsgørende eller fugtighedsgørende.